Når du først har fået atrieflimmeren, og det er jo altså noget, der sker for ganske mange af os, fordi cirka hver tredje til hver fjerde af os får atrieflimmeren på et eller andet tidspunkt i livet, jamen så må man ligesom acceptere tingenes tilstand. Nu har du fået din atrieflimmeren, og så går den altså som regel ikke væk igen. Det bliver ved med at være noget, du kommer til på en eller anden led og skulle tage stilling til, eller skulle tage hensyn til i resten af dit liv. Det kan godt være, at du kan få din atrieflimmeren væk, men det kan alligevel godt være, at du stadigvæk skal have blodfortyndende medicin. Det kan også være, at du kan få din atrieflimmeren kontrolleret, så du har det fint med den, men alligevel skal du tænke på, at der skal gives en medicinsk behandling, for eksempel for at undgå, at der kommer hjertesvigtudvikling, og selvfølgelig også blodpropperne, som jeg lige nævnede. Der vil også kunne ske nogle ting igennem livet, fra du måske får din atrieflimmeren som 65-årig, og så til du bliver 80. Der vil være en endnu større grund til at give blodfortyndende medicin, jo ældre vi bliver, fordi risikoen for blodprop også bliver større med alder. Der vil være en større risiko for, at der kan komme for højt blodtryk, fordi forekomsten af blodtryksforhøjelse stiger med alder. Så den tilstand, vi er i på et givet tidspunkt i livet, med de ting, der skal tages hensyn til omkring det, er ikke nødvendigvis det samme, som det er 5 eller 10 eller 15 år senere. Så der vil være en grund til at tilpasse dit liv og tilpasse den behandling, du får for din atrieflimmeren, og den forebyggelse, der ligger i behandlingen i forhold til komplikationerne til atrieflimmeren, som vil ændre sig over tid. Målet, som jeg ser det, i forhold til at håndtere atrieflimmeren, det er, at du skal kunne leve et fuldstændig normalt liv med de ting, det normalt vil indebære, både socialt og arbejdsmæssigt og fritidsmæssigt, rejseaktiviteter osv., på trods af, at du har fået det her problem med atrieflimmeren. Det vil sige, at du skal have en behandling, så du har det ordentligt. Du skal have en behandling, der forebygger, at der kommer komplikationer på lang sigt, som gør, at du så ikke længere har det ordentligt og har en ordentlig livskvalitet. Men vi skal også være meget opmærksomme på, både som patienter eller personer, der har fået det her problem, men i endnu højere grad som behandlere, som læger, at noget af den behandling, vi giver, faktisk kan give bivirkninger, der nogle gange kan være fuldt ud lige så generende som selve sygdommen. Så det kan også, der skal også tages individuelle hensyn, der skal også justeres, og den behandling, der er den rigtige på et givet tidspunkt, måske lige i starten, efter du har fået det her problem med atrieflimmeren, er ikke nødvendigvis den rigtige efter 5 år, efter 10 år, efter 15 år. Så derfor er det, selvom det kan være træls, og det kan være irriterende at tænke på, at det skal følge en resten af livet, så er vilkåret sådan. Og så skal målet så bare være, hvad der er et meget realistisk og meget reelt og realistisk mål, at man skal kunne leve et normalt liv, på trods af, at man har fået det her problem ind på livet.